Hvad er din første tanke, når jeg siger satanisme? Det er noget ondt, noget djævlen. Det er ikke noget, jeg går ind for. Hvad er din første tanke, når jeg siger satanisme? Min første tanke, den er, at Satan, nogen der er meget imod kristendom og Jesus, nogen der tror på døden og djævle. Hvad er din første tanke, når jeg siger satanisme? Det er Satan, og det er sådan, det er modsat af kristendommen. Og jeg forstår ikke rigtig, hvorfor der er folk, der tror på det. Har det svært ved at sætte mig ind i. Tak. Hvad er det første, du tænker, når jeg siger satanisme? Ondskab, Satan og det modsatte af kristendom og blod og ondskab. Og jeg går virkelig ikke ind for det, fordi det går tit galt med, at man må godt dræbe sådan noget og gå gengæld, så det synes jeg, det er en dum ting. Hvad er det første, I tænker, når jeg siger satanisme? Djævlen. Og ondskab. Ja, meget ondskab. Ragnarok. Ja. Ja. Altså, det er jo ikke lige den tro, jeg vil vælge, men der er jo nogen, der godt kan synes om den tro, og de synes jo, altså det er godt, og stor respekt for det, altså. Ja. Enig. Ja. Tak. Okay, hvad tænker du, når jeg siger satanisme? Jamen, jeg tænker jo selvfølgelig på Satan og alle hans onde gerninger. Jamen, det er jo... Jeg synes, det er en meget dårlig ting, især når man siger satanisme, fordi at Satan, han er jo en ond i verden, og det er ham, man ikke gider ned til, når man dør. Ja, det er det, jeg tænker. Tak. Hvad tænker du, når jeg siger satanisme? Så tænker jeg på nogen, der tilbyder Satan, og jeg synes det er lidt underligt. Hvordan bliver man satanist? Den måde, man bliver satanist på, det er ikke en speciel måde. Det er ikke noget, man skal gennemgå, ligesom Scientology. Det der med, at man skal igennem forskellige levels, som kommer til at tage her lang tid, som 25 år eller sådan noget. Mange de bliver satanister ved, at de læser på internettet om det, og synes, det virker ret fedt, og det er lige noget for dem, og det er det, de tror på og sådan noget. Og så vælger de at blive satanister. Der er også mange satanistiske bands, hvor de har fans, som synes, de er pisse seje, og fans de bliver let overtalt, når de har sådan en kærlighed til dem. Så der er også mange fans, som bliver satanister. Alle satanister de skal have læst Satans Bibel, hvor der ligesom står i, hvad satanisme går ud på, og historien om bag satanisme og satan. Hvad er satanisme? Satanisme, det er en tro, en religion. Og grundlæggeren, det er en amerikansk forfatter, der hedder Anton LaVey. Han grundlagde Church of Satan i 1966, og det var der satanismen den ligesom startede. Fordi det var det, han troede på. Det var hans tro. Fordi der var ingen religion, som ligesom indgik Satan eller noget af det onde. Men han var den spøjste type, som bare virkelig går ind for den religion. Satanisme, det er et stort emne, for der er faktisk 2 grupper af satanister. Der er de nye og de gamle. Og de 2 grupper, de står og debatter om, hvad der ligesom helt ind til kernen er det rigtige af satanisme. Så der er 2 forskellige grupper, man ligesom kan blive medlem af, når man vælger at blive satanist. Den gamle gruppe af satanister, som stadigvæk er, de findes stadigvæk. Der er bare forskellige meninger i hver gruppe. Den gamle gruppe, den har meget med, at man tager kristendommen, og så bare spejlvender den, og tager alt det onde i stedet for, fordi kristendom, det er jo meget det gode, man tror på, og satanisme, det er jo meget det onde, så det er derfor, man ligesom tager og vender det om, ligesom deres tegn, det er jo et omvendt kors, så det vil også sige, at det er det omvendte af kristendommen. Derimod har den nye, altså den moderne satanisme, det er sådan mere, der er det ikke sådan kristendom, man tager udgangspunkt i og vender om. De vil ikke have noget med den kristne tro at gøre, sådan rigtigt. Så det er bare sådan ondskaben mere, at de sådan tror på, i stedet for at tage kristendommen og vende det om, og
tage mere det onde end de gode. Når man er satanist, så ses man, man har ikke så meget bekendtskab til andre satanister, og man går ikke til sådan nogle møder og sådan noget, eller i kirke eller sådan noget. Det er meget sådan en lukket religion. I Satans Bibel står der, at det var Jesus, der sendte Satan ned i helvede, fordi de manglede en ned i helvede. Satanister mener, at det var fordi Satan han gerne ville være Gud, men der var jo allerede en Gud i forvejen, så derfor kunne Satan jo ikke blive Gud, og så ville Jesus så sende ham ned i helvede. Tror satanister på næstekærlighed? Så i Det Nye Testamente, der står, at man skal elske sin næste, som man elsker sig selv. Og det er jo næstekærlighed, og det kommer fra Bibelen, som er kristent. Og det udsagn, det tillægges Jesus, altså det vil sige, at det er et guddommeligt krav. Og satanister, de tror ikke på, at guder de eksisterer, og derfor kan de selvfølgelig ikke føle sig forpligtet af udsagn, som tillægges guder, så derfor tror de ikke på næstekærlighed. Men de siger, at de har mere næstekærlighed end os kristne, da os kristne, vi bruger ordet elsker og kærlighed hele tiden. Altså vi bruger sådan noget hele tiden, jeg elsker dig, og jeg har så meget kærlighed til dig, og alt sådan noget sødt noget, hvor de i den tro derimod de tænker mere ondt, end vi gør i vores tro. Så når de siger det, så mener de det også fuldt ud. Så er det oprigtigt, og så er det sandhed. Går satanister i sort tøj? Der er mange, der tror, at satanister går i sort tøj, men det er mest bare en fordom. De fleste satanister, de går i normalt tøj som alle os andre. Der er nogle satanister, der er medlemmer af sådan en goth-gruppe eller sådan noget, og så går de i sort tøj. Har satanister nogle ritualer? Satanister har ritualer, men der er rigtig få, der laver ritualer, da de synes, det er meget ubrugeligt, og der er ikke så mange, der gør det, fordi de kan ikke bruge det sådan noget. Det hjælper alligevel ikke. De synes, at det er vanskeligt at udøve magi, så det vil de ikke gøre. Men i Anton LaVey's bibel, der hedder Satans Bibel, der står der, at hvis man skal lave nogle ritualer, så er der 3 forskellige, og en af dem, det er at komme ud med sine aggressioner. Det vil sige for eksempel tage en sofapude og begynde at slå rigtig hårdt på den, så man kommer ud med aggressioner, for ikke ligesom at komme ud med aggressioner på for eksempel Marie, fordi jeg er sur, men hun har jo ikke gjort mig noget, så det skal ikke gå ud over folk, som ikke har gjort mig sur. Og så en gang om måneden, der skal alle satanister gå til koncert ved nogle satanistiske bands. Og så skal de også studere sin religion hele. Hvad betyder det omvendte kors og tallet 666? Begge tegn stammer fra den kristne mytologi, og det omvendte kors det opfattes som det modsatte af kristendommen. Mange kristne mener så, det er lige med satanisme, men der er også mange, der mener, at lige meget hvordan et kors det vender, så er det et kors, og det kommer fra kristendommen. Tallet 666, som er 666, det tager de som dyrets tegn, det vil sige satans tegn. Tallet 666, det bruges mest af de grupper, der er meget goth-agtige og er med i metalgrupper og bander og sådan noget. Så det er ikke så meget de mere ateistiske satanismer. Det er dem, der er med i bands og metalgrupper osv. Til
Til at starte med, der troede jeg, at satanisme det var meget ondskab og alt det onde og meget modsætning af kristendommen. Altså, der er selvfølgelig også nogle satanister, der er meget det modsatte af kristendommen. Men det er overhovedet ikke sådan, at de er de onde, og de alle sammen er totalt onde og modbydelige over for alle os andre. Altså, de er helt normale mennesker, ligesom os. De tror bare på, at Satan han er den gode. Satan han er for dem, ligesom Jesus og Gud er for os kristne. Vi har så mange fordomme over for det, og det synes jeg bare er dumt, fordi vi ved jo egentlig ikke, hvordan det rigtig er. Og vi fandt ud af, at satanisme faktisk er rigtig, altså det er jo bare folk, der tror på Satan, tror på, at han er den gode, fordi han straffer de onde, når de så kommer i helvede. I verden en 17-årig satanist, der hed Alexander Kende, og han var rigtig, rigtig sød og imødekommende, og han fortalte om hans tro, og han fortalte, at det ikke er at være ond, når man er satanist, er det ikke fordi man er ond, men det er dyrkelsen af sig selv, og det synes jeg bare, det er rigtig godt sagt. Ikke fordi jeg vil være satanist, for det vil jeg ikke, men jeg synes bare, at satanister, de kan virkelig være søde, og ham her, han var i hvert fald rigtig sød og imødekommende, og de er fuldstændig ligesom os andre. Satanister nogen Right to Allah. Fordi det er bare ikke, altså det er jo fordi, at det sammen med deres tro. Altså det tillægges en gud, og de tror som sagt ikke på guder, vel? Men sådan hvorfor, fordi jeg sidder bare ikke bruger alt pladsen, Marie. Jeg sidder glad på dig selv. Svagger bitch. Marie Morol. Smag. Okay, klar. Jeg har fødselsdag på mandag. Og der er rigtig mange satanister. Og når man er sataist. Sataist. Meget.